Man bliver lige nødt til at tage lidt pauser. I am so angry. Okay. What? Er du klar? Nej, jeg er ikke klar. Jo, nu er jeg klar. Så er vi kommet til LA. Klokken er, hvad er den? Her, den er 7 om aftenen her i LA, tror jeg. Og den er cirka 4 om natten i Danmark. Vi har været op siden klokken 6 dansk tid. Så det er 22 timer siden vi stod op. Vi har været ude på en flyvetur fra København til London, og fra London til LA. Fløjet i alt noget med en 14 timer. 13-14 timer. Og nu så har jeg været ude og hente en stor pick-up truck og kørt fra LAX lufthavn igennem tæt myldretidstrafik, og nu har vi fundet en McDonald's. Nu skal vi lige lidt at spise, inden vi skal ind til vores motel, hvor vi skal sove. Vi er godt nok trætte. Jeg har forgæves forsøgt at kigge efter noget sundt i den her morgenmadsting, men jeg har ikke lykkedes med at finde noget endnu. Så nu har jeg kastet mig over vaffelbagningen. Så der er ikke noget sundt, det må du bare lære. Der er bare ikke noget sundt. Jeg har taget næsten det, der står 3 muffins, det vil jeg ikke spise. Prøv nu at se. Så tager man her, så tager man lige en gang pandekagedej her. Altså, du skal ikke tage flere, du laver en her. Så hælder man det på her. Whoop. Så fylder den. Så fylder den så lige her. Sådan der. Så tager man den her ned. Dut. Og så står der, at den begynder timeren, når man drejer den. Sådan der. Og så tæller den ned på 2 minutter og 30 sekunder. Lækkert. Og så er jeg jo lidt spændt for, hvordan den smager. Og så herover der er der... Så er der syrup til. Hallo, good morning. Så bliver det rigtig amerikaner morgenmad. Det her. Så det eneste jeg har fundet, jeg tænker, der er sundt, det er et æg. En skål med æg. Jeg ved ikke, hvad vi skal spise til det, og jeg tror, de er hårdkogte, men jeg går over og tager i det i hvert fald. Så det eneste rigtig sunde, vi fandt, det var noget havregrød, noget æg, og så kan man få noget yoghurt, det var det bedste. Så man skal være meget motiveret for at være sådan her. 8 cylinder, 6,4 liter, 400 heste. Jeg må ikke trykke på speederen for mor. Så det er ikke så hurtigt. Computerdelen. Nej, lad jeg kigge. Det her det er jo den store dreng. Altså, så lige. Altså, hvor det kigge på det her bedst. Det er en case $200. Altså, det er... Prøv lige at komme herover og se. Regnbuefarvet indmad, der fiser rundt og tosset. Så altså, det er lige her. Det er her, jeg hører hjemme. Og dem har jeg også brugt i mit spil. Så vender man den om på den anden side. Det er meget sjovt. Ikke at jeg kunne lide at bygge i den, men altså... Vi får mig aldrig med ud herfra det. $100 for sådan en case. De vil ikke komme ud døren. Det er mors indkøb, og det er så Gustavs indkøb. Og hvad kostede min? $15 eller så? Ja, og der kan man se, hvem der er mere beskeden her i familien, ikke? $16. Og hvem laver alligevel? $2.500. Hvem kan nøjes? Det kan mor. Og så hvem kommer laver Gustav. Han kan ikke nøjes med noget. Han skal have hele butikken. Og hvem laver det allervigtigste arbejde? Det gør jeg jo. Og Milo, han har også været fornuftig. Han har én ting derovre. Han har købt butikkens største musemåtte. Ja, den er lige så stor som sengen, tror jeg. Fuck, nu skal du heller ikke begynde at rose dig selv. I har også købt headset. Headset? Hvor kommer det fra? Og I har altså også købt den her. Altså, det er derfor, du kan hænge din skærm op i loftet. Nå, det er jer, der købte den, ikke mig.
Altså, jeg bruger den, men altså... Det er også din, den trækker vi også for dig, ikke? Se. far. Det var Vi noget, har du et sagde. lille regnskab, der skal gøres op her. Men mors strømforsyning, den bliver vi nødt til at købe ny af, fordi den kunne kun køre på 230 volt. Ja. Og den er på 110. Man kan sige, alle de nye strømforsyninger til alt sådan noget der er det lavet, så det kan finde ud af at køre på begge dele. Så der kan man faktisk tage sin computer med imellem Europa og USA. Men mit gamle skidt, det er ikke lavet til at kunne komme på rejse i USA, så nu håber jeg, at den kommer til at spille med en ny fin strømforsyning. Så er vi på vej til Hollywood. Først skal vi lige op på bakken og se Hollywood-skiltet, som er lige op foran os, som man ser i alle film. Nu skal vi lige se, hvor tæt vi kan komme på. Alle husene ligger bare på sådan nogle ud over skrænterne. Ligesom ser på film, hvor nogle gange de får smadret en af de der pæle, der er nede under, og så styrter huset ned. I hvert fald så, hvis den spiller bold, og den ryger ned, så forsvinder den. Det er ikke den nemmeste bil at komme rundt med her, vil jeg bare sige det. Nej, det er ligesom en forkert model, der har valgt. Det er ikke for hvem som helst at bo her, det tror jeg godt, vi kan konstatere. Spil den bogstav. Stå på en stjerne. Næsten. Charles Ray. Der er vist 2 timers parkering her. For $2, sådan, som jeg forstod det. Så skal man skrive noget bag rummet. Parkere. 121 hedder den her. Nu må I danse på stjernerne! Fra stjerne til stjerne. Jeg kommer. Wow. Så har vi vist danset på de stjerner, det er jo hurtigt klaret. Så nej, der er flere! Der er flere. Nu er vi kørt hen og få noget at spise. Ja, lad os finde en eller anden. Det er ikke at spise på. Ina er ikke en på 7 år, eller? Nej, du ved ikke igen. Nej, vi er bare Så har vi sikret. puttet diverse baseball, fodbold, Ja, 7 år eller yngre. og nu er familien Silber i gang med at afprøve alle. Ja, jeg har lige så lavet sådan en Ej, men den her, den kan... Au! Den her, den er mindre end den, jeg har på. Ja, det er den netop. Næh. Jo, Hvad 6,25. Min, den hed 6,5. 6, 7, 8 del, og den er 7. 6,5 til 7,5. Af min øre. Prøv lige den her, Gustav. Den må altså være bedre. Jeg har prøvet, og den passer mig. Den maser mine ører her, altså. Det gør de andre da også. De andre gør det da mere. Ja, nu tog jeg den bare, fordi den var den sejeste. Altså, jeg synes, de røde, de er sejeste. Jeg skal have sådan en rød en til at passe på mit hoved og mine tænder. Så, han er lige skrevet tilbage. Look forward to meeting you. Og vores bus er up running. Ja, så har vi lige spist på Subway. Det var jo super lækkert. Vi fik, eller de andre fik sådan en 30 cm lang sandwich. Ja, 1 fod lang. Og så har vi nogle cookies, og vi har også fået lidt chips. Og så fik jeg ellers nogle små sliders. Jeg troede, de var lidt større, så fandt jeg ud af, at de var simpelthen, det var sådan bitte små nogen. Så måtte jeg have 3 af, så for der rigtig skete noget. Men vi skal så over og hente skolebussen lige om lidt, så det var super spændende. Ja, og nu skal jeg ud og køre Ram bagefter så i LA. Første gang med automatgear. Det bliver jo også spændende. Ja, I kan høre, hvor entusiastisk mor er. Det er ikke noget, hun glæder sig helt til. Nej. Ja, nu nyder jeg min kaffe og min cookie og min cola. Ind og se, om vi kan få vores bil eller bus. Og vi kommer kørende i denne her Giga. Vi har lige fundet ud af, at det er en heavy duty. 2500 kilo total. Den er simpelthen så fed. Og hvad var det for nogle hjul? Du sagde, det var for 20 tommer, var det ikke det? 20 tommer, Ja. 185 bredden. Jeg tror, den Jeg der går må ikke have sådan engang op en... til vinduet. Jeg ved ikke, Ah, men smider prøv lige at 10 se ton sådan en bagpå. front her. Altså, prøv lige at se den.
Hvis alt går vel nu, så kommer vi ind, og så får vi en stor skolebus. Og det betyder, at Torben han kører skolebus. Og så betyder det, at jeg skal ud og køre automatgear for første gang i mit liv i LA i det her dyr. Og Milo han har lige sagt, at der er ikke meget adventure girl i mig, hva'? Altså den her kører, den er jo det får vi så se. Altså der Jeg får engang at køre en bus. Man skal passe på, når man skal ud af den, man ikke falder ned. Ja, det har Morten så ved flere gange. Det er derfor, man skal have høje hæle på. Nå, det er det, der skal gøres Nå jorden. Prøv lige at kigge på lav. Høje hæle, det har vi ikke lige her. Ja, vi er lige blevet taget godt imod og afleveret ID og det hele, og der bliver taget kopi af. Og så kommer vores skolebus kørende lige om lidt herhen til. Så det bliver meget spændende. Det lyder som om det hele bare går sådan helt lige som det skal. Ja, Gustav han mener, at han kan lave sin pull-up bar her, så kan han hænge Altså måske lidt højere op. Nej, så kan vi se en her. Øj, vi kan se det gennem bussen heromme. Den er flot. Ja. Ej, den her, den er også helt ny jo. Vores er ikke lige så ny. Nej, hvor bliver det spændende. Jeg kan slet ikke være i mig selv lige. Nå ja, det sted jeg havde tænkt, det var eventuelt noget, eller hvis man for eksempel havde pull-up-barn lige her. Ja, sådan, så kunne du hænge heromme og dingle. Så hvis jeg satte den lige over vinduet her, så kunne jeg hoppe op, Ja. og så tage fat, og så kunne jeg ligesom bare hive, ikke? Ja. Jamen, det er vigtigt at holde sig i form. Det jeg giver dig helt ret. Det er altså det vigtigste fokus for dig på skolebussen, det er en pull-up. jeg vil kunne lave mine pull-up exercises, og lave mine muscle-ups og sådan noget. Vi er kommet ind i bussen nu, og så sidder jeg lige og forestiller mig, hvordan det egentlig kommer til at være. Ja, mor og fars seng, den skal jo så være sådan nogenlunde her ved de 2 første sæder, så kommer man ellers ud fra deres lille rum, og så kommer vi til at have noget badeværelse omkring her med, jeg kan ikke helt huske, der var bad den ene side, og så kan man ellers lukke, og så kan man også være over den anden side. Jeg kan ikke helt huske det. Går vi videre, og så kommer vi ud her, så skal vi have noget køkkenværk. Lidt til den ene side, lidt til den anden side med noget køleskab og noget skabværk. Og så lige skridtet længere hen. Det er så her, hvor vi kommer til at sidde og have sofa. Og hvad vi nu ellers kommer lige til at... Sofa og bord, og vi skal sidde der, og det bliver hele vores stue, køkken, alrum, ting i et. Og soveplads til gæster. Og i starten til dig og Milo. Ja, og hvis ikke at det er fordi, at vi kan høre ham, så kan han altid lige tale ud gennem højtalerne. Der er lige 4 stykker. Og så har vi fundet en chauffør, han er ikke så høj. Så det gør, at vi lige skal have hævet sædet lidt. Så han kan nå pedalerne og det hele. Hvordan går det, Milo? Kører du bare? Lige her, der bliver plads til en GPS, kan jeg se. Altså, det er jo ikke mere end om en uge, at vi skal begynde at hive alle de her sæder ud. Nej, så dem skal vi der sidde en nemlig. masse skolebørn i de sidste 10 år. Ja, det her, det har været deres bus. Og den er lidt ude. Det er selvfølgelig, sådan har de gjort. Nej, det har de faktisk gjort med vilje. Det er for, at den ikke er så varm. Så åbner de den ene side. Se, det er de alle sammen. Er det bare vinduet? Ja, Er det bare som at åbne vinduet? Ja. Nå, okay, så man tager bare ned der, og så... Sådan der, og så er den kun lidt åben heroppe, så er den børnesikret. Det er jo smart. Nej, jeg vidste sådan set ikke, man kunne åbne vinduerne. Det skulle da. Det er da meget sejt. Og det her, det er så vores udgang fra køkkenet. Ja. Ja, som vi laver til, når vi skal sidde udenfor og hygge. Ja, du må godt sætte dig ned. Jeg kan ikke komme til Nå, det er fordi, du skal have hovedet ud af vinduet. Jeg kan ud af vinduet. Ja, du må lige ind der, så du kan få hovedet ud af vinduet. Så skal jeg sidde i chaufførpladsen her. Vi har fået en ny chauffør, han er lidt højere. Dejligt stort her. Altså, jeg håber på at kunne få det der kørekort, ikke? Jeg kan jo høre, det lyder som om jeg kan få det, men hvis jeg kan trække det en automat, så kan jeg da få lov til at køre bilen her, eller bussen. Nej, så har vi en masse knapper, og jeg aner ikke, hvad nogen af dem står for, men det her, det er jo så noget med gearne, går jo fra. Det var automatgear. Ja, det skulle jeg også lige til at sige, fordi jeg synes, det ligner det, vi har derude. R, N, D, D, 2, 1. Der er ikke nogen... Jeg kunne altså godt sidde her. Jeg kunne godt lige køre lidt bus.
Yeah. I can put a spare. I can't legally do it, and I can't buy the buses with that. I hope you guys are very, very happy. We are. Good. And very, very excited. Yes. Så er vi kommet tilbage til vores hotel days in, og vi har fået skolebussen med, som vi har hentet i Riverside på Student Transport of America. Så jeg kørte den her tilbage, og mor kørte den store Ram. Det passer meget godt til hende, hun så meget godt ud ind i den, kan jeg se. Vi har lige hentet skolebussen, og det er egentlig for sent til at gøre noget som helst. Men jeg bliver simpelthen lige nødt til at se, fordi når vi kigger hernede, så ser det simpelthen så fint ud. Gulvet her, altså bortset fra, at det skal vaskes. Og så tror jeg faktisk, at vi har et undergulv, så vi ikke engang behøver at lægge undergulv, når vi har fjernet alle de her sæder, som vi har der. Så det havde jeg lige brug for at se, førend vi går op. Nu skal vi lige en tur til Walmart og hente en svensnøgle. Ja. Eller 2, så vi kan skrue et par sæder af. Ja, det er simpelthen ikke til at holde ud og vente. Vi bliver simpelthen nødt til at lige at se, hvordan det ser ud, hvis vi skruer et par sæder ud. Det bliver vi nødt til. Så vi går lige 500 meter over til Walmart og køber et par svensnøgler. Det er det, vi gør. Det er det, vi gør. Simpelthen. Ja. Lige nu. Vi nåede ikke at skrue nogen sæder ud i går aftes. Det var simpelthen for mørkt, og vi var for trætte. I dag skal vi aflevere Rammen, men vi har heldigvis stadig vores bus. Ja, det er en god byttehandel. Man kan nok også bedre lave sovepladser i vores bus. Jeg kan også bedre lide buller. Det er en harp, jeg går ind for ligestilling. Nå, det er rigtigt. Ja. Alle de andre hedder damenavn. Vores det er buller. Alle kan da se, det er en buller. Er det en buller? Det siger, det er så tydeligt. Hvordan kan han være andet end en buller? Vi kom til Home Depot. Ja, vi skal ind og hente gulv. Vi har fået hentet helt op under loftet. Og som vi håber bliver meget fint. Vi har købt noget korkgulv. Ja, og så hvis den der ene side. Ja. Det er faktisk meget god. Så skal man have nogle plastiksider, eller de der, ligesom der er over den ved siden af. Ja. I stedet for glas, så skal der kun være glas foran. Og så har man de der sider der, så den er lige til at klikke ned i. Og der er også en fin lang rist i bunden, så løber ud over det hele, så der ikke er noget. Ja. Den er faktisk meget god. Den er fri for at have vand i hele badeværelset. Ja, den er... Og den har en rigtig god facon til at tørre tøj i også. Toiletter heroppe, forskellige modeller. Og her står de også nedenunder. Så toiletbrætter derhen, og her er der alle de her sider til brus og badekar. Jeg filmer bare, til du er færdig. Ja. Det ved jeg også, hvor jeg har det. Her har vi den store skolebus. Hey, hun får det hele med ud. Ja! Nu har jeg fået det hele igennem. Solbriller og alting. Ja, både dine og mine og... Nu skal jeg også køre skolebus. Det har jeg ikke prøvet før. Jeg ved ikke, om du skal køre ind i den, men du skal sidde i. Der kan i hvert fald en i den, ja. Jeg har slet ikke været inde i, mens den har bevæget sig. Jo, lige ude på parkeringspladsen selvfølgelig. Ja, så er vi på motorvejen. På vej til vores Airbnb ude ved Hemet og ved bjergene. Der er 7 baner her, og der er godt med trafik i alle 7 baner. Så vi skal køre 1,5 times tid, før vi er fremme. Og det hele det bumler. Jeg har også rigtig mange ting tilbage. Hej drenge. Hallo. Her lige om et øjeblik. Ja, jeg er GPS-mand. I give it up, baby, cause it ain't no use. Ja, vi holder herude midt i ingenting og skal til vores Airbnb-sted i vores fine bus. De lokale, de kører altså hurtigt her. Ja, de kan godt, hvor de skal hen. Det eneste vi ved, det er, hvis 2 ting er en dirt road herude.
bare ikke så meget vej her. Wow. Får du prøvet lidt af hver? Ja. Den er heldigvis tør jo. Det er godt, vi er eventyrere, hva'? Ja. Ned ad næste bakke. Ja, undtagen mor. Hun er ikke nogen adventure girl, som Milo har sagt. Det er lidt besværligt, hvis du skal ned og handle ned ad den her vej. Man skal ikke glemme noget. Nej. Fordi man kan ikke bare lige ned og tilbage igen for 5 minutter. Nej. Men de fleste, de har også skrevet inde på Airbnb, the perfect hideaway. Det tror jeg, de har ret i. Silverwood-kort står der derovre. Yes. Så nu mangler vi lige nogle få 100 meter op ad den her grusvej, som godt nok går sådan her. Det skal jeg love for. Så vi er der om et par minutter. Ja. Vi er ude på mørkt eventyr her. Ja. Okay. Hætteboy. Okay. Der er hul i vejen. Ja, hvor er der ikke hul i vejen? Det er her, vi skal ind. Er vi ikke enige om det? Fuck goddamn road. Så hvis du kan komme ind af det der. Oh shit. Ja. Alt kan lade sig gøre. Man skal bare køre hurtigt nok. Så er vi lige ankommet til vores Airbnb-destination. Her er bare så hyggeligt, og vi har fået velkomsttale af Jeff her, der er kommet. Vi må få lov at bruge garagen her, og der er lys, og der er vand, og der er elektricitet og det hele. Hvad siger du, Torben? Kunne det være bedre? Nej, det kunne ikke være bedre. Hej Milo. Goddag. Er der hyggeligt, eller hvad? Goddag. Ild i den lille ovn, og varme på, og vi kommer til at kunne lave mad. Nu kommer julemanden med kommer dyner og hovedpuder. Vi kunne bare ikke finde et bedre sted at skulle låne camper. Det er jeg helt sikker på. Det er det helt Eller bus. lækreste. Så ja. Det er simpelthen så hyggeligt.